Heroppe skal man jo passe på, at man ikke træder. Der står sådan 2 atomkraftværker heroppe på gulvet. Den elektriske stol. Ja, det er noget lignende. Hvis man det der, så er det virkelig et helt atomkraftværk. Nå, nu er vi nået til at det sidste nummer, Coldbrook Blues Band spillet, men der går jo ikke så lang tid, for de kommer garanteret til musikfesten, det er jeg sikker på, ude på en eller anden plads, og så er der 1000 mennesker, der vil gøre til deres musik. Det samme som I gjorde, da der var lidt mere hår på hovedet, og det havde en lidt anden farve, her for sådan 30-40 år siden, Roskilde Festivalen eller et andet sted, sådan, det kommer de garanteret at lave. Så vi vil godt på Showsingers vegne takke jer i salen, takke Coldbrook Blues Band, takke Fort Blues for dagen i dag. På gensyn næste gang. En, to, tre.